Nej, nej, Kida, gå. Nu har du bidt den i 2 stykker. Kan du gå og spise resten? Spis løs. Det var vel spillet på gulvet. Altså, nu vil jeg ikke kigge. Nu er det bare han gik alt vores op. Du vasker gulvet derude, Anders. Ja, 2 gange. han har slynget ham op ad væggen. Nej. Den der stol, der du der, eller mærke til, at jeg lige går i stolen ud, de skulle bruge den til at åbne op til loftet. Og så havde han slynget ind i kassen, og så det lige en stol. Det er da det sjovere. Jeg havde ret. De blev begge så skuffet over, at de ikke var gravide alligevel, selvom de ikke vil have hinanden. At nu vil de have hinanden for at få et barn. Er du helt færdig med ham? Hvad er der tilbage her? Der ligger der noget mere her. Nå, det er nogle indvold, du ikke gider spise. Det kan jeg da godt forstå. Det er da rigtigt.